den erfaring, jeg har med mig fra mine jobs i det private erhvervsliv, er jo de arbejdsvilkår, som politikerne giver erhvervslivet. Og der skal man tænke på, at de byrder, man lægger på erhvervslivet, det er jo nogle gange det, som tynger det at udvikle en erhvervsvirksomhed. Så derfor skal vi hele tiden være opmærksom på, at vi slipper vores erhvervsvirksomheder fri med så få lover og bindinger som overhovedet muligt. Erfaringen i at være i en privat virksomhed, det er jo, at man skal have indtægt og udgifter til at stemme. Og det betyder jo, at når man driver en virksomhed, så skal man tjene lidt flere, end man har af udgifter og omkostninger. Og det er en god lærer at have med, når man også går ind som politiker, fordi det gælder sådan set det samme. Det er jo store sko, der skal fyldes ud, men jeg kender Søren meget godt og har arbejdet meget sammen med ham, og glæder mig også til at gøre det fortsat. Og jeg vil gøre alt for at lære og gøre det, forsøge at gøre det lige så godt, som han har gjort. Jeg håber, jeg kan bidrage med den erfaring, jeg har som politiker i Lemvig Kommune på 19 år. At nogle af de opgaver, jeg har været med til at løse der, specielt på socialområdet, at jeg kan være med til at bringe det på Christiansborg.